Hvordan finder man den efficiente eller eller Pareto-optimale markedsligevægt, når vi har med en negativ eksternalitet i forbruget at gøre? Lad os sige, at man får givet en efterspørgselsfunktion, som lyder på P er lige med 10 minus Q, og en udbudsfunktion, som lyder på P er lige med Q. Så er det ret nemt at vise, at den ligevægt, der opstår under det frie marked, jamen det er en mængde på 5 og en pris på 5. Hvis I ikke er helt komfortable med at finde den her ligevægt, så kan I eventuelt kigge i kapitel 1 i kompendiet. Lad os sige, at det her det er et marked for antibiotika. Der har været meget snak om, at hvis der bliver brugt alt for meget antibiotika, så bliver der udviklet de her superresistente bakterier, som gør, at antibiotikaen slet ikke fungerer længere. Lad os sige, at det her det bliver måske lidt karakteriseret, men for hver gang der bliver brugt antibiotika, så er der en negativ eksternalitet på lad os sige 2. Hvordan finder man så den her efficiente ligevægt? Jamen, i kompendiet, så beskriver vi, at den måde, man gør det her på, det er, at man skal finde marginal social benefit, og at den er givet som marginal benefit plus marginal external benefit, hvor at marginal benefit, jamen det er, hvad kan man sige, det overskud, der kommer fra forbrugeren selv, hvor marginal external benefit, jamen det er selve eksternaliteten. Og siden vi i den her opgave får givet, at efterspørgselsfunktionen er angivet som P er lige med 10 minus Q, og at vi har en negativ eksternalitet, som er lige med 2, jamen så kan vi faktisk skrive marginal social benefit som 10 minus Q minus 2. Altså fordi vi har med en negativ eksternalitet at gøre. Hvis eksternaliteten det var positivt, jamen så skulle vi så have, at der stod plus. Men det er altså ikke tilfældet her, siden vi har at gøre med de her superresistente bakterier. Eller vi prøver at modellere et marked for antibiotikaen. Når man så har fundet marginal social benefit, så skal man bare, det man skal gøre, det er bare at sætte marginal social benefit er lige med marginal cost. Og det får vi givet som P er lige med Q. Så altså, sådan så der skal stå 10 minus Q, eller lad os forkorte udtrykket, sådan så der står 8 minus Q er lige med Q. Og så kan vi sætte Q'en over på højre siden, sådan så der står 8 er lige med 2 Q. Og så kan vi i gang med en halv og bytte om på venstre og højre siden, sådan så der står Q er lige med 4. Nu har vi altså fundet den optimale mængde. Så mangler vi bare at finde prisen. Og det gør vi ved at indsætte Q i enten udbudsfunktionen eller marginal social benefit. En klassisk fejl det er at komme til at indsætte den her i efterspørgselsfunktionen. Men
Og det er altså ikke helt rigtigt, fordi det er den efficiente ligevægt, vi er interesseret i, og ikke den ligevægt, som kommer under, hvis vi bare lader markedet, hvis vi ikke rører markedet. Godt, og der kan vi jo bare indsætte, at P så også må være 4. Godt. Så det her, det er altså vores markedsligevægt. Hvordan kan vi så tegne det her grafisk? Jo, jeg tager lige en lineal her, fordi jeg ved, jeg er så dårlig til at tegne nogle gange. Tegne lige linjer. Jamen, vi ved jo før at, at den her marginal social benefit, jamen det må skære her ved 8. Og så kan vi så tegne en linje her. Og så kan vi se, så ved vi, at jamen, det her punkt, det må jo så være 4. Sådan der. Hvad så med dødvægtstabet? Hvad er det for et dødvægtstab, der opstår? Jamen, dødvægtstabet, det er jo forskellen mellem, hvad kan man sige, den røde og den grønne linje, der er altså området her. Det er jo de handler, som der desværre finder sted under den naturlige ligevægt, når der ikke er nogen, som tager hensyn, eller når der ikke bliver taget hensyn til den her eksternalitet. Hvis I vil se, hvordan man laver en fuld velfærdsanalyse på selve det her eksternaliteter, eller hvordan man så løser de her eksternaliteter, jamen så kan I kigge i kompendiet. Jeg ved også, Jakob han laver en god video på en analyse i et lignende setting, hvor eksternaliteten bare er i produktionen, som man også kan tage udgangspunkt i. Fremgangsmåden han viser, det er præcis den samme man skal bruge i når eksternaliteten ligger i forbruget. Så jeg vil ikke gennemgå det her. Hvis du ligesom manden i baggrunden har svært ved at finde hoved og hale i de mange forskellige begreber og metoder inden for introducerende mikroøkonomi, så vil jeg anbefale, at du tjekker Jakobs og jegs kompendie ud. Kompendiet er blevet skrevet med fokus på eksamenslæsning, hvor at vi tydeligt gennemgår de forskellige relevante metoder, men også har fokus på tydelig visualisering og mellemregninger. Hvis ikke du har lyst til at tjekke kompendiet ud, så er du mere end velkommen til at kigge på vores YouTube-kanal, hvor vi også giver en lille smagsprøve på de forskellige metoder, som vi grundigt gennemgår i kompendiet.